Hvad er der? Så på vej herhen, ikke? Så mødte vi sådan en eller anden fysker med en mobil. Det er helt vildt vores grej. Og så spurgte han alle mulige om det. Og alle mulige der. Og så var det Tyskland med. Og var det Tyskland med til Bornholm. Hvad bliver det? Det var bliver det. Klasse, ja. Her står et steakhouse. Vi skal lige at sige, vi... Jeg kan ikke lige løfte min glas. Ja, vi krydsede fingre. Hun ligner Tude Marie. Det er det også. Tude Marie. Det er noget varmt. Jamen, jeg kan ikke begynde at se det. Okay. Det er også kommet til. Så vil jeg også smage pastriner. Jeg vil også smage. Er du sindssygt stærk? Er du sindssygt stærk? Lotte, er jeres dressing også stærk? Nej, er du sindssygt, hvad jeg lækker? Kan jeg komme med til at lægge ind, hvis nogen der er jeg får det varme godt lige op. Og derovre. Det må du ikke, det der. Så skal jeg så gøre det. Små. Nogle af de små tomater, det smager skide lækker. Asiatomater. Den er dyrket for 100 af år. Ja. Tak skal du have. Det er små svapiger. Ja, det er virkelig lækkert. Ej, det er tidligere. Piger, hvad er det der for den ost, der lå ind 20 Og må jeg smage? Eva, jeg vil have efter dig. Ej, må vi Men det er da ret tydeligt, at du overhovedet ikke reagerer på, at der er et kamera peget på dig. Ja, jeg vil være sådan lidt vant til det, ikke? Det hjælper på det. Jeg er også Du fniser stadig. Jeg er få fat hele det, ikke? Ej, vil du ikke holde op, Dame? Du spiser for meget. Det er bare sådan helt den her whiskyfilet. Lad være. Det er 3 portioner mad. Det er det, hvor der kommer. Har du nogen lommepenge tilbage? Ja, mig. Vi samler ind. Jeg skal også sidde i og se beviset, jeg har spist. Det smager godt. Ej, så putter hun salt. Ej, prøv det. Og vi æder fra Lotte. Du bør ikke gøre sådan hver gang, men jeg får for jer. Så vil jeg glemme det. Må jeg ikke bruge det til at Der er ikke tale om. Der er der ikke, ja. Jeg tror, jeg vil gå med. Vi skal ikke få lavet nogen til interview. Filmer vi Heller ikke få skrevet på optøj. Det har I i hvert fald selv ud om. Gå hjem nu. Ej, Christine, ved du hvad? Vi er ude at spise. Og Rie, hun drikker sig fuld. Hun drikker live for Eva, det er det forkerte øje, du lukker. Jeg lukker... Og vi zoomer ind på Lotte. Jeg optager Lotte. Det gør du faktisk. Men det er også det forkerte, jeg gør. Jeg kan ikke bruge det. Eva, må jeg prøve? Jeg har det ligesom Eva. Eva, For du har også krøller på næsen, og du har... Ja, jeg bliver sådan helt forkrampet. Jamen, det ser meget skægt ud, det næste. Du Det får er også krøller på fuldstændig næsen. fyldt med små bitte rynker. Og så i den alder. Ja. Kom til at lige krølle. Det er allerede helt ærget. Det er ærget. Nej, det vil jeg. Nej, det vil jeg. Prøv lidt. Altså, det er ikke særlig tydeligt derinde, vel? Har du slukket? Ja. Det har du ikke engang. Jo. Det har du ej. Nej, vi tager os en Hello, Fairfax. Christine, vi følger Anders på lokummet. I'm the best. Se, jeg har en negle i hovedet. Hvorfor har du den allerede? Jeg har noget shopping. Fotografer mig. I'm the best. Lotte!
Optager den. Hvor blinker den? Det ved jeg ikke. Det er fordi, det gør det, når du blinker. Jeg kan ikke se noget. Den blinker. Nu blinker den, Birte. Nu blinker den. Nå, det er nok fordi, der ikke er batteri, så. Sluk den. Sluk. Ja. Sluk den. Hjemmerne går i frem her. Troels Rasmussen, der er midt fra for os. Niel Webb trækker ud og får sparket i hjørnesparket. Den på tværs. Snyder og dansker med, men godt gået ud af Troels. Deres anfaldsopbygninger som regel er løbet ud i sandet. Fandme altid rundt med det skide kamera. Hvis du optager video. Hvad med vores model? Det var... Jeg har ikke lidt. Har I også så lidt? Det er hun ikke. Lotte, hun vil så gerne optage, så spiller Det vil Michael også godt. Det er jo ikke så tydeligt. Jeg hader at blive fotograferet. Så ser Rasmus kun ser en dum ud, mand. Du ser det. Det er sgu da ikke noget nyt, vel, Rasmus? Han havde en god Der er form. krøller nu, Rasmus. Du er blevet støbt i en lerforming på det der. Ja, Hende er den lyshåret. Ja. Det er godt, at du sad med på bordet. Hvem er det, der ligger dernede? Det er lidt stærkt, der er Anders. Nå, sker der noget nu? Det blev en pige. Her er Anders og Martin og Katja og Mathias og Janni. Sker der noget? Der sker virkelig noget. Og her på lørdag bliver det tredobbelt gifning. Se, det blev en dreng. Det blev en dreng. Vil du ikke have nogen? Vil du slet ikke have nogen? Enten har I ikke forstået, hvor vi skal ikke gå Hammerkring rundt. Vi går over langs Havresøen, og i stedet for at gå til... Vi tager madpakker med. Hvorfor gør du det? Der er træer og sådan noget. Ja, ikke andet. Og jeg kan også se nogle sten. Tøj på. Han har taget den ned derfra. Spil ham. Se mig derovre. Jeg kan bare ikke se en skid. Prøv at kigge den på. Det er fuglelort. Der er, på de der stejle sider, der er der rider og andre temmelig sjældne fugle derinde. Altså med det der blå, ligesom lyseblå, der er på klippen derhen. Det er mand. Det er mand. Nej, ikke det er mand. Det er nede ved vandet. Det er der sådan noget blåligt i det. Det er et eller andet, der er løbet ud over granitten. Jeg tror, det er resten af magen. Lugter det? Kan du se vand? Naturmennesker.
Så du altid op på at spise i aften? Ja, det tror jeg. Jeg ved ikke, jeg tænker mig. Det smager særlig meget. Det plejer at ryge på året. Jeg har en halv til. Vi har prøvet dem alle sammen. En kæmpe æske. Kommer til Bornholm, eller skal I snart rejse hjem? Skal I rejse i dag, ja? Nå, så har I været nogenlunde heldige med vejret. Så har været sådan en blandet opgave over. Ja, det kan jeg lige komme over i skraldespanden. Ja, det kan vi godt. Skål, så er der jo den dejlige. Jeg har fået en, mand. Du skal altså passe på med at slide så meget på dine negle med neglerens. Og det ses. Jeg vil spille med Julie. Nej, jeg vil heller ikke. Jeg skulle rigtig op til det. Det var Lotte og hende der. Jeg gider ikke. Ja, det er også godt. Nej, hvor er det stort. Det er da en lækker. Jeg trækker børnene, jeg er bange for noget. Skal jeg ikke? Du må ikke se det for meget. Du må lige gøre de damer og Vi ser, at Robin Larsen er jeg er ikke væk på mig. nej, ikke spæk. Jeg er lidt hej, så vi kender. Jeg vil ikke se meget. Ja. Ja, det tror jeg også. Og det kan konstateres til, at det ikke er Bornholm fra den lille historie. Hvor han har skrevet fra det som det er overfor. Næste rejsende, der kommer ned der, der rejsende, det kommer der. Det var udfrændende. Jeg blev fortalt, at i gamle dage fredag lørdag, der blev nu alle bøsserne hjemme på Nordland, der kører ind. Og vaskede den der mindste, de var pænt, så var det sådan. Og det er i efter. Og jeg er flot. Ene sol. Den er altså 72 meter. 72 meter. Syg. Tror du ikke det? Jo. Ærlig køn. Det kunne være skægt, hvis vi kommer og se. Ej, hvor er det flot. Yes. I kan se, der er en rejme, som står lidt på skoene her. Og så er det ligesom et rundt hul. Bliver du optaget? Det hedder sparebøssen. Det er Anna. Der puttede de penge i gamle dage, og så skød de munden ud af den, når 20 år røver. Den nåede lige så tom som vores statskasse. Ja, ikke tro.
Hypergrænsen, den anden, der er ved siden af der. Du smarter meget, du er. Du er med mig hvis du ikke siger noget. Du skal have noget, ja. Det er meget værd, når vi skal den anden vej. Nu rider vi på bølgerne, når vi skal den anden vej, skal vi mod. Det er meget værre. Jeg må ikke synes, det er slemt. Nej, Birte, du må ikke optage. Nå, I se der en måge. Gud, hvor skræk. Nu er det også soler sig. Vi er kommet op ad badet. Og så løbehovedet. Det er et klipparti, der sidder lidt af nogle store blokker ovenpå. På de op der. Det parti, der går derfra ned på det løbehoved. Kan I ikke sige, at det ligner en løve? I kigger forkert ovenpå. Den hedder fiskeren. Nu om et øjeblik kan I se på en fisker der med hans spidse næse. Og sin vester her i skæg og mund og det hele. Nu er han der med øjnene og kigger lidt på sprog ned i vandet. Det kan jeg ikke se. Nå ja, det kan jeg godt se. Jeg kan også se løbehovedet nu, hva'? Med munden ned efter næsen og borer og øjnene og hele galleriet der. Og det er også til vinkel til. Og løbehovedet og fiskeren. Det er godt, hvis vi får lyst. Jeg sagde det om det der. Det synes jeg også, jeg gør. Ja, det er kanel. Og de er over et. Næsten er over et. Det betyder, at de ligger ovenfor. Det ligner en æbe. Hvad det ligner? Det ligner en æbe. Der er en sur mand. Det ligner en æbe. Ja, det ligner en æbe, der sidder sådan her på siden. Den hedder også Gommeland. Den lille klipparti. Det ligner en æbe, der sidder Jeg kan ikke se noget. Der er en terrier. Jo, det er Du kan se om der er lidt, der kommer lidt derfra. Den sidste skulderparti op nu, den gaber lidt. Det er ligesom King Kong, vi så i biografen en gang. godt ikke. Ja, nej, jeg har ikke. Og nu kommer der en lille klippehul herovre. I hver sinde her. Det er ligesom, der er taget en stor håndfuld sten. Og så kan der er altså en lille kugle. Det går som et. Det vil sige, der ligger et derinde. Her ser, kommer æggene. Det er på bunden der. Det er noget lys noget, det her. Og gåserne er altså ude og flyve i øjeblikket, så bruger jeg det. Ja, ja. De vilde pletter, vi skal se, de brune klipper derinde, den brune granit. Hvor mange de diamanter? Ja, der er en klipper, den brune, det er noget kvartagtigt. Et eller andet. Og det er fred. Det er det, jeg kan forstå. Det er opstået igennem årtusinder. Og det blæser sydvestlige store storme. Nu slår vandet så hårdt på, så det klarer den på røse klippe. Vil man ikke sejle ind i det? Den er dannet sådan nogle huller. Vil man ikke sejle ind i det? Det er den tørre opgave. Det kan man ikke sejle det? Kan man ikke, nej. Er det fordi, Det det er herinde, stopper når for? man lægger store sten, rullsten, så der kan man ikke sejle. Så træer Nu tager jeg et billede. bruger på en kunstig dæmning. Inde bagved ligger Mølledammen, som var vandreservoir til slottet, da det var intakt. Der var et vandmølle her i hjørnet, hvor det vislede ud. Der går en lille døgn også. Det vislede ud, og så pumpede mølle vandet op til slottet. Så det er kunstigt anlagt. Det er godt. Nu kan du bare sætte lidt kul på. Giv den en spand kul. Hvor dejligt. Hvor er vi heldige med vejret. Nu når vi kommer et lille stykke længere ned, så kan I se 3 stensøjler. Det er det. Godt. Jeg kan sådan se, der står 3 sten
hedder Eva. Det er Adam og Eva. Og den tredje hedder Slangen. Det er Adam og Eva og Slangen. Paradis. Det er paradis. Hvor er det skægt. Og længere nede her, det er altså Buddha-kirke. Og i maj måned og maj-juni-måned, der får borgerne unger dernede, fordi Vipper den mere. Nu sidder jeg ikke lige om det længere, når man ikke kan. Nej. nu er et hul inde i muren. Og inde i det hul, der var en lille hylde. Og inde på den hylde, der lå der 12 guldmønter. Fra det 13. århundrede. Det kan ses ud på Bornholm i dag.
Det betyder, at man kan holde en så når man ikke mellem murene. Et øjeblik, så prøver vi at sidde en anden farve. Det er et øjeblik. Så bliver lyset rødt. Det hedder et vinkelstyr. Og det tager den styret af den hvide vinkel, skal man holde ind. Er det koldt? Ja, man kommer på den ene eller den Nej, det er ikke koldt. Vi styrer på den grønne, og det står på rød. Ej, hvor er det koldt. Ej, Niels, helt ærligt. Jeg synes da ikke, det er koldt. Så skal ikke lige at sige. Ej, må vi se her? Ej, jeg har set bjerteskin, ja. Det skal være den grad. Jeg blev kun våd i hovedet engang. Nu når vi kommer ind, man kan på fingrene, men jeg vil gerne have en af jer fisker den blå tapter op. Og hænger på den lille puller, der sidder der. En lille træpind. Ej, jeg har dybt. Har kæft, hvor er det lille. Hvor er det flot. Ej, hvad for en god. Jeg siger, der kommer en par. Hvad for noget? Ud at bade? Jo, hvor skal jeg? Jo, jeg har lyst. Jeg tror, du har lottet ind. Jeg ser noget, hva'? Det var meget. Næsten flot. Gitte, du sidder lige oven i min seng. Typisk. Og her ser vi så dagens slikmåse. Skal du stop. Har du stoppet? Ja, jeg trykker ikke mere på den røde. Nå, du filmer jo endnu. Så. Skal du virkelig kigge? Undskyld udtrykket, Gitte. Fed udtalelse. Hej. Hej. Her ser han så Emilie Stærens joggingklub. Oh yes. Kom så fort. Ja. Altså, der er fuld af vej. Ja, det må jeg nu holde. En ordner. Det kom så fort. Ja. Vil I komme der fra mere, ne? Ja, altså det er sådan en drift, ne? Ja. Nu kan der dreje ombord. Vi fik køren til Vikling. Det var penge måske sådan her. Ja, nå, ja.
Nej, bare så. Jeg kan også. 8 kroner, ikke? Var det ikke en 10? Ja, det der skal der lige komme på. Det er der stadig. Så jeg hører 2 kroner igen. Det er godt. Ja, penge. Nå, nej, jeg regner med, det var et par stykker, så jeg kan ikke få sig. Ja, ja. Værsgo. Tak. Ja, det ved jeg ikke. Ja. Det er jo ikke ved at lade noget vej med det forklædning, jo. Ja, det gør de nemlig. Og det er ret dejligt. Det er jo ikke tro, der kommer en trup her. Ja, det nytter altså ikke noget, du står her og så kigger over på live. Nej, nu skal jeg bare helt gå hen og finde en Rikke. Nu skal jeg finde en Rikke. Det er en mål. Jeg har lyst til at hoppe ud. Det er det jo. Men jeg har virkelig lyst. Det er færdigt. Der er Sverige, der er båden. Det er Paul Anker. Det er bare helt flot. Hvad fanden? Jeg er væk nu. Ja, de kan skide mig et sted. Det er bare fise. Helvede mig. Han har en ord i munden. Jeg skal også have lov til. Jeg synes, at det ikke er en sang, jeg skal bare gå i skole. Så er du faldet ned over. Det er fejl. Ja, det gør jeg ikke. Det gør jeg også. Så skal vi tyde skikkelserne, når vi kommer hjem. Det var bare lidt. Er det en tør? Nej. Ja. Ja. Og jeg tror, det var i går fredningen blev ophævet. Altså, der er en sæson, hvor man må fiske laks. Og jeg tror, det var i går, den sæson startede. Vi har kunnet se, at de er i havnen, at de har ligget derinde, og de har været klar. De har fyldt garn ombord hele tiden. Der er ikke nogen, der er kommet ind her. Han har da også noget ude, det har han. Det tror jeg ikke, fordi han har sin lager ombord. Der sidder et net derude. Så er han net, det er ikke lakskar. Er det på en vej, så er der han der ind mod her, eller ude? Ham, der kommer der, han sejler ind af. Hvor fuck skal han hen? Det ved jeg ikke. Havnen ligger jo det her. Det er simpelthen det, han har. Ej, så er det det onde, jeg savner lige her. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Ej, hvor er det meget. Jeg skal lige låne noget. Det er for bunden. Okay. Men det er ikke meget ude. For søren. Det er ligesom sådan en slags kikkert. Ja, der er. Nu!
være fedt, hvis man kunne blive urene for ikke. Står der ikke? Ja, det er smart. Og det er mandeltårnet. Det kan du se, det står der. Tak. Hvad er det ved at lave, mand? Jeg tror, det kan være sikkert. Du var kun der en weekend derhjemme. Ruslandslicens dækker ubegrænset. Det var rigtig. Filmer du? Det er et bestemt område. Hvad er det der for et stykke dernede? Det er rigtigt, hvad Rasmus siger. Jeg tager mig ikke noget. Hvor er det flot. Den er virkelig på filmen. Skide godt 2 grader lige 4. Burger, når du kommer ind. Hvad er det, der bliver tørret af? Og kører hun. Prøv at se. Hvad er det, der bliver tørret af? Pas lige på. Og det er den der, du kigger ud i. Ja, men jeg har også renset den her. Ja, med det arme der. Gud, hvad er det, jeg står og laver? Det er lige pludselig fuldstændig utydeligt. Zoomer den automatisk? Nej, den er på manuelt. Man kan gå ind igennem døren derovre og komme ud i det lille rum ved siden af, kan man ikke? Nej. Jeg har desværre nogle bløde puder på røven. Det moseløb? Ja. Var det der kostanden? Ja, festekostanden. Ja, så skynd dig lige derind, Græs. Ja. Og I skal holde en anden, hvis I går til en høj væk. Hvor er der lavet være med? Hvad gjorde du? Sæt den på. Bare blive ved med at trylle. Så er jeg en indgangsrev. Der er en stor båd derude. Vi kommer på kanal 25. Sådan. Goddag. Her kommer de berømte filmstjerner fra Hollywood. David og Så vi skal lige op i Det var rig. jagten i morgen. Hej, Birte. Som fuldstændig nasseteret olie. Så lad os gå over med. Du ser bare så Jeg har gjort det på gange. Nu ved den, ikke? Hello. En gang til. Min mor og far havde. Min mor er helt vild med sådan nogle koncerter. Ja. Det var godt, du sagde det. Jeg skal have nogen. Vi må finde ud af et eller andet med at få filmet hinanden. Bølgen lige inden den rammer den. Og den anden, det er solnedgang, helt orange sol op på Skagen, ikke? Goodbye. Lige med sådan en pegefinger. Ja, det gør sådan en små pegefinger. Hvor er den sød. Nu kommer den her på noget hvidt noget, så bliver den sikkert god, ikke? Jo. En hammer i stækken.
Ej, hvad er det fint imponerende, der. Det der fortog, eller de der kigger. Brosten.